Hallo, hallo, er der hul igennem? Det ser ud som om, der er hul igennem her. Godt. Øh, skal lige en gang her. Godt. Jamen, velkommen til. Jeg har glædet mig helt vildt meget til i dag. Jeg optager den her masterclass, og det gør jeg sådan set, fordi at der er rigtig mange, som har sagt, ej, den ligger lige i arbejdstiden, kan vi få lov til at se den på replay? Og selvfølgelig kan man det. Så derfor så optager jeg det her. Så der. Ja. Jeg skal lige høre, kan I høre mig derude? Bare lige skriv i chatten, om den går igennem. Super, det ser ud som den går igennem. Yes. Det er så fint. Tak, Winnie. Godt. Jamen altså, først og fremmest så hjertelig velkommen. Det er jo første gang, jeg holder en masterclass. Normalt så holder jeg lives eller webinar eller noget, så det er lidt nyt for mig også at holde en masterclass. Men jeg håber selvfølgelig, at det vil give en hel masse lækre ting med, som man kan bruge. Så det er jo det der med, at jeg håber, at der er kaffe med, eller te, eller papir og kuglepen til at få taget en masse noter undervejs. Jamen altså til at starte med, så vil jeg jo selvfølgelig, det er ikke alle, der kender mig, men i hvert fald mit navn, det er Ditte Borlander, og jeg er marketings- og synlighedsmentor. Og jeg skal lige se en gang her, vi skal lige have muted. Vinnie, jeg tror det er dig, der har mikrofonen på, bare lige mens jeg snakker. Kan jeg få dig til at mute? Sådan, ja, der var lige lidt skramleri nemlig. Så ja, men som sagt, Ditte Borlander, og jeg lærer kvindelige iværksættere at lave en-til-en forløb og skabe struktur i din forretning, sådan så man får overskud til at nå de økonomiske mål. Og selvfølgelig så stopper det jo ikke der, fordi at, det er jo ikke kun at sætte mål og lave en-til-en forløb og lave struktur, men også det der med at faktisk at få solgt sit en-til-en forløb, det betyder rigtig meget, og det er også en af de ting, jeg arbejder med. Og det der med, at når man har det godt i salget, altså salg skal jo ikke være sådan anmasende, man skal ikke føle sig pushy eller forkert, eller nærmest undskyldende måske for og hvad så det, at snakke med folk. Det skal jo ikke være på den måde. Så det der med, når man er i flow, når det er en naturlig del af en, så kommer salget også mere naturligt. Og det betyder rigtig meget. Og det betyder også rigtig meget, at man har et 100% formuleret salgsbart koncept. Og en rigtig skarp målgruppe. Der er rigtig mange, som tror, at de kender deres målgruppe. Men i sidste ende, så skal vi måske dykke endnu længere ned. Sådan viser det sig i hvert fald tit, at vi skal niche mere ned, for at blive helt mere konkrete. Og så skal det selvfølgelig bestå af et drømmeforløb, som er ud over de her helt unikke talenter, som vi hver især har, så skal der også en rigtig god salgspitch til, sådan, så vi kan få solgt de her forløb. Og alt det her, det er jo egentlig grundlaget for den metode, som jeg bruger. Og min metode, som jeg bruger, den er bygget op på 20 års erfaring inden for salg og markedsføring. Og jeg har igennem mange år jo taget efteruddannet mig og taget flere uddannelser, blandt andet inden for sociale medier. Jeg er uddannet social media manager. Og det betyder også, at jeg ved, at de sociale medier kan være et rigtig skarpt værktøj til at sælge de her forløb.
Jeg har også en uddannelse som projektleder, og jeg er også uddannet certificeret arbejdslivskonsulent. Så det her med mennesker, det betyder rigtig meget for mig. Og jeg har i min fritid faktisk, der har jeg i over 2 år været frivillig leder hos Red Barnet. Og jeg har haft rigtig mange frivillige under mig, og faktisk også altså familier. Vi havde 20 familier, hvor vi hver måned skulle ud og give dem nogle rigtig gode oplevelser. Altså tage på ture, som de aldrig ville på andre vis have råd til eller opleve. Så det betød rigtig meget for mig også at hjælpe udsatte på den måde. Så det er bare lige for at vise, at der er også sådan lidt faglighed, men menneskelighed. Alt det her i min bagage, det gør jo sådan set, at jeg er jo vant til at have mange bolde i luften. Jeg er vant til at have overblikket, og så plejer jeg gerne at sige, at jeg eksekverer både med hjerne og med hjertet. Det betyder rigtig meget for mig, at have alle med. Og måske du har set nogle af de her opslag til, hvordan man, der er i hvert fald rigtig mange i øjeblikket, som har den der, hvordan man nemt kan tjene 100.000 kroner om måneden. Og egentlig, så betyder det ikke så meget for mig, kan jeg mærke, altså det der med at tjene 100.000 om måneden, men ikke så meget beløbet størrelse, men mennesket bag faktisk. Den der følelse af frihed, man får, når man opnår sin drømmeomsætning. Og så er det jo ligegyldigt, om det er 20, 50 eller 100. Men den der følelse af frihed, det er den, der giver rigtig meget. Og det er den metode, jeg rigtig gerne vil lære dig. Men den her metode, den er jo så også skalerbar, fordi hvis det vil sige, at du tænker til at starte med, hvis jeg bare kan få en omsætning på 20.000, så er jeg glad. Så føler jeg, at jeg har nået det, jeg skulle, og jeg har fået den frihed, jeg går og drømmer om. Nogle vil jo bare gerne være på deltid. Eller i det hele taget bare tænker, jeg kan sagtens klare mig for 20.000. Jeg har ikke brug for mere. Jeg vil bare have noget frihed. Hvis du så tænker, når du så har nået de her 20.000, hvis du så året efter tænker, nu vil jeg faktisk godt op på 50.000. Det kunne da være meget sjovt at prøve at udfordre sig selv lidt. Så kan du sagtens bruge den her metode til at steppe op. Og når du så har fået rigtig meget blod på tanden, og tænker, nu prøver vi de der 100, og se om det er noget for mig. Så kan du sagtens bruge metoden også. Så den er skalerbar, uanset hvor du er i din forretning. Så uanset om du er helt nystartet, eller hvis du tænker, nu skal den bare have fuld gas, så kan du også bruge det her metode til det. Og det er jo så også derfor, jeg har lavet den her workshop i dag. Eller masterclass. Og det er jo netop for kvindelige iværksættere, som gerne vil lære at lave deres egne forløb. Og jeg har 3, jeg kalder dem for hemmeligheder, til hvordan man kan nå sin drømmeomsætning. Og det er jo så igen ligegyldigt, om det er 20 eller 100.000. Det vigtigste er, at det skal blive uden, at man bliver drænet for energi. Eller at gå på kompromis med den her frihed. Og det sidste, det kan jeg næsten ikke understrege nok. Fordi, altså, hvad er det værd, hvis man ikke, altså, en god omsætning er intet værd, hvis du ikke har den frihed, som du faktisk føler. Frihed til at være dig. Og hvis du ikke har tid til at være den her nærværende mor, den støttende, opbakkende veninde, altså den gode kæreste eller kone, men hvad er det så værd? Jeg er selv mor, og vi har tilsammen 4 børn. Jeg har Alexander på 15 år, og så har jeg Frederik på 13 år. Og så har jeg også bonusmor til Isabella på 15 og Elias på 10. Og før jeg startede selvstændig, der har jeg været der, hvor jeg knoklede alt for meget. Og jeg var faktisk, med hånden på hjertet, kan jeg sagtens sige, at jeg var slet ikke den nærværende mor, som jeg faktisk ønskede at være. Og det ligger mig enormt meget på sinde. Og det er derfor, at det ligger mig så meget på sinde at hjælpe andre til netop at få den her frihed. Hvor man skaber en forretning, hvor du har både den omsætning, som man gerne vil have, men man har faktisk også friheden til det. Og igen, så er det jo ligegyldigt, om man gerne vil omsætte for 20, 50 eller 100.000. Det er den her frihed, der bare betyder det hele. Så det er måske også blevet mere tydeligt for mig i løbet af sommerferien. Der gik jeg og tænkte lidt over, okay, jeg har virkelig, det betyder meget for mig, den der balance, der er imellem arbejdsliv og frihed.
derfor så har jeg gået og tænkt, okay, hvordan kunne jeg komme endnu mere, altså hvordan kan jeg dykke endnu mere ned i mennesket? Og det der med at udvikle mig hele tiden, det betyder rigtig meget for mig. Det betyder rigtig meget for den person, jeg gerne vil være, og den, som jeg gerne vil være på sigt også. Jeg tror på, at når vi lærer, så kommer vi længst. Så derfor så har jeg også investeret i at starte op som mindfulness coach. Og det er jo noget, jeg kan bruge både i min forretning, og jeg kan også bruge det på min egen, altså privat. Jeg dyrker rigtig meget yoga og meditation. Og det der med at dykke endnu længere ned i, hvordan kan vi så få balancen? Og hvordan kan vi bruge den balance i virksomheden? Det synes jeg er mega spændende. Så derfor er jeg ved at lave en lille overbygning på mig selv her. Fordi at det giver mig en kæmpe tilfredsstillelse, det der med, at jeg ved, at jeg rykker mig faktisk hele tiden. Og jeg ønsker vitterligt det samme for dig. Altså du har den der følelse af, at du føler, at du faktisk rykker dig. Og det er jo så også den her balance, som har gjort, at jeg har skabt nogle gode resultater i min egen forretning, og jeg også har været den mor, gode veninde og kæreste, som jeg rigtig gerne vil være. Så derfor, så den her masterclass, den er jo relevant for dig, hvis du mangler en plan. Sådan en helt konkret, trin for trin, til præcis, hvor skal du starte, og hvor skal du slutte. Og måske du faktisk allerede knokler en hel masse for at få solgt dine ydelser. Det kunne også være, at du sidder, og du faktisk allerede har arbejdet rigtig meget med dig selv. Du ved, hvor dine største forhindringer er for at nå dit mål. Og du ved også, at det er dit eget mindset, måske også penge-mindset i det hele taget. Altså det der med at få, vi har sådan en, vi er bange for at tage for meget for vores ting. Der er en eller anden chat her. Det er fordi, at Susanne, du er ikke muted, så det er vist derfor. Så lige så snart der er noget skramleri, så hopper du frem og tilbage. Så det er derfor. Sådan. Så er du også muted. Tak, Susanne. Yes. Men i hvert fald, den her masterclass, det er til dig, som gerne vil lave de her forløb, men hvor du heller ikke føler, at du har lyst til at presse noget ned over hovedet på folk. Altså, jeg synes, selvom jeg arbejder med salg og markedsføring i så mange år, så synes jeg, den der følelse af, at jeg har ikke i mine tidligere ansættelser, hvis jeg følte, at jeg skulle presse noget ned over folk, og hovedet på folk, så ville jeg ikke, jeg kunne ikke præstere. Det kunne jeg bare ikke. Jeg havde ikke lyst til det. Og det er den samme følelse, som man måske sidder med en gang imellem, hvis man er lidt presset. Altså hvis man er lidt presset økonomisk, og tænker, nu skal jeg bare ud og få solgt det her. Så det er jo heller ikke, fordi man har lyst til at presse det ned over hovedet på folk. Det giver virkelig en ubehagelig følelse. Og det bliver en ond spiral. Og det er den, vi skal ud af. Så hvis du rigtig gerne vil lave det, som du bare synes er det allerbedste i hele verden, og du vil elske at stå op til det her hver morgen, men du er der måske ikke helt endnu, og dit salg det heller ikke halter helt efter, så vil den her masterclass kunne hjælpe dig, når vi går i gang med selve trinene her. Ja, i hvert fald det der med at famle sig frem i blinden. Jeg tror, der er rigtig mange, så tager man lige, det er i hvert fald, hvad jeg har oplevet hos mine kunder, så har de lige taget et lille online kursus, eller et webinar hister her, og prøver lidt forskelligt, men bare ikke giver resultater. Det er ikke det samme som at sidde og arbejde struktureret med det her, og få sin forløb på plads, og få lavet den plan, der skal til. Og det er jo så det, jeg gerne vil vise dig her i masterclassen, hvordan du faktisk gør det, de her step. Og jeg har været i gang som selvstændig i 2,5 år nu, og har hjulpet rigtig mange kvinder med det her. Det der med at få øje på sine egne blokeringer. Altså hvad er det, der gør, at jeg simpelthen bare ikke kan rykke mig? Og hvad skal der måske også til i forhold til selvfølgelig de indre blokeringer, men også hvad skal jeg arbejde med? Hvad skal vi ud og få øje på? Når vi arbejder indenfra og ud, jamen, så kommer resultaterne også. Og det der indre arbejde kombineret med en klar salgsstrategi og hjælp til det salgsarbejde, det gør faktisk en kæmpe stor forskel for din virksomhed og for dig selv også.
Men hvad er det egentlig, der skal til? Og hvor skal man starte, og hvor skal man slutte? Altså, det er jo noget, man kan næsten få grå hår af, når man sidder og skal tænke det til. Så vi kommer igennem helt konkret i den her masterclass. Hvad er det, vi skal gøre for at nå dertil? Og ja, som sagt, så har jeg jo en lang uddannelse bag mig i forhold til salg og markedsføring og checkleder og arbejdslivskonsulent. Og jeg har arbejdet med mig selv og mit indre kompas i mange år, over 10 år. Og det har faktisk krævet et ret stort arbejde af mig at være der, hvor jeg er i dag. Hvad det har krævet, det er en længere historie, men hvis jeg bare lige kort fortæller, at det handler noget om at jeg har haft en konfliktfyldt barndom. Og i mit voksenliv, der har jeg været igennem en ret hardcore skilsmisse. Og den historie får du en anden dag, hvis du følger mig på min rejse. Men lige nu, der er det nok for dig at vide, at det er noget, der har fyldt rigtig meget inde i mig. Og i rigtig mange år, der følte jeg mig faktisk også som sådan en, der ikke måtte tale højt eller være synlig. Og det er en rimelig dårlig cocktail, når man bare elsker alt, hvad der har med salg og markedsføring at gøre. Men derfor så arbejder jeg rigtig meget med mig selv, og jeg lærte at vende min akilleshæl om til min største styrke i dag. Og ja, det betyder jo rigtig meget, det her indre arbejde. Hvis du spørger i forhold til mine forløb, nu sidder jeg og snakker om mine forløb, og jeg vil rigtig gerne lære dig, hvordan jeg gør det her. Så jeg vil lige hurtigt dele med jer et par enkelte, udsagn fra nogle af dem, som har været igennem forløbet, bare sådan, så jeg tænker, okay, hun kan jo bare sidde og sige det, men der faktisk også er reelt her. Nu skal jeg finde det. Og jeg skulle meget gerne dele noget med jer. Jeg gemmer lige den her væk. Så. I kan se min skærm nu, ikke? Ja, det ser ud som om, den er kommet igennem. Super. Jeg skulle lige være sikker på, at teknikken, den er der. Så ja, hvis I ligesom mig har kaffe eller te, så ja, velkommen hertil. Ja, super. Ja. Godt. Nå, men i forhold til det her forløb, sådan, så I ved, okay, den her masterclass, den kan faktisk hjælpe mig med noget. så vil jeg bare lige fortælle lidt omkring de kvinder, som jeg har haft igennem. Og det der med, at de fortæller, at de har fået, altså de bliver mere modige, netop også fordi man arbejder med sit indre, men også det der med, at der kommer mere struktur, overskud, både økonomisk selvfølgelig, men også i dem selv, og de får taget de rigtige beslutninger for at komme videre. Så den der indre styrke at tro på dem selv, og ikke mindst tro på deres virksomhed. Fordi at der er jo rigtig mange, som kommer til mig, og hvor de, okay, hvordan skal vi komme videre? Hvordan skal vi få skabt det her, få solgt det? Nogle gange kan det være et stort rod op i hovedet. Så det der med at få sat det hele i struktur, og faktisk finde ud af, okay, hvad er det så, der holder mig tilbage for at kunne få solgt det her? Det betyder rigtig meget. For når vi får løst det, så skaber det resultater. Skal jeg lige finde ud af og skifte slide. Sådan der. Jeg har bare lige taget et par enkelte udsagn med, men en af mine kursister, hun sagde til mig, at nogle gange så er det nødvendigt med de her store beslutninger for at komme videre. Og jeg lærer så meget af processen. Det betyder også, at det der med at være fuldstændig, okay, hvordan er det, mit forløb skal se ud? Det i sig selv kan være en stor beslutning, eller hvem er det, jeg gerne vil sælge de her forløb til? Det betyder også virkelig meget. At få styr på den proces. Altså tage beslutningerne. Det var den forkerte vej. Sorry. Sådan der. Vi snakker også rigtig meget om det der med, at hvad er det, man signalerer udad til? Altså hvis ikke man har det godt i salget, hvis ikke man er helt skarp på sit koncept, hvad er det så? Så en af mine kursister, hun har sagt, at det skaber en øget bevidsthed om, hvad det er, jeg signalerer ud til. Og det sætter nogle tanker i gang, som jeg ikke selv ville have kommet på. Så det der med lige at stoppe op en gang imellem og se det hele i helikopterperspektiv, det betyder også virkelig meget, for at man kan rykke sig. Og
Der er en af mine kursister her, som skrev en lille anbefaling. Og jeg kan på det varmeste anbefale dit og hendes pragtfulde, virkelig geniale forløb. Det er så tydeligt, at hun selv kommer fra walk the talk. Man kan kun tage andre så langt, som man selv er gået. Og det er lige præcis det, at jeg så håber, jeg kan give videre til jer her i dag. Det der med, at I også kan mærke, okay, jeg har faktisk selv været der. Jeg har selv gået den her vej. Og derfor så håber jeg jo selvfølgelig, at jeg kan lære det fra mig. Og også i forhold til jeres kunder, når I sidder og skal lave jeres egne forløb, så betyder det jo også rigtig meget, at det kan mærke jer. Altså, de kan mærke, det er jer, der har gået vejen. Det er jer, jeg skal investere i. Og når I kan se, hvad det er helt præcist, I giver kunden, så går det også meget bedre i forhold til salget. Ja, jeg synes bare, at den her var så sød også. Jeg bliver fyldt med energi og lyst og mod til at fortsætte. Jeg har fået rigtig mange kvinder ind, som er fuldstændig drænet. Altså virkelig drænet for energi. Og det der med, at de ligesom føler, at okay, der er en, der holder dem i hånden, der er en, der viser dem vejen. Det betyder bare rigtig meget, at man ikke står alene om det her. Altså med at få bygget det op. Og det er jo så også det, som I sidder her for i dag, så I ikke sidder alene med, okay, hvad er opskriften på ligesom at komme lidt videre, ikke? Godt. Så, altså, hvis I lige sidder tilbage og tænker, hvad er det for nogle resultater, som jeg egentlig drømmer om? Hvad er det, jeg gerne vil opnå? Uanset hvad det er, I sidder og tænker, så vil jeg rigtig gerne give dig opskriften på, hvordan du lykkes med dit salg, og fundamentet for at nå de vildeste mål. Og når jeg siger de vildeste mål, så er det jo igen, det jeg var inde på tidligere, et mål, det kan jo både være økonomisk, men det kan jo også være personligt. Det kan være, at det fedeste for dig, det er at nå de der 20.000 om måneden. Fordi at så har du overskud, du skal ikke knokle helt vildt, og du har masser af tid til dine nærmeste. Og det kan jo også godt være, at det er 100.000. Igen, det er jo ligegyldigt. Så det vigtigste er bare, at vi får sat os selv et realistisk mål, som vi kan komme op til. Og også gerne presse os selv lidt. Det er altid sjovt. Hvad er det egentlig lige, jeg kan? Men det er i hvert fald vigtigt. Godt. Jamen, så tænker jeg egentlig, at vi så småt kan gå i gang med det her. Har I noget at drikke og papir og blyant og nogle ting klar? Så I har, så venter jeg lige med at gå i gang, fordi vi kommer igennem en masse, så det er en god idé at have det. I kan bare skrive i chatten om... så klar. Fedt. Jamen, det er jeg glad for at høre. Godt. Jeg snakker så meget om min kaffe, den er blevet kold, kan jeg ikke? Nå, jamen det var kun godt for jer. Nå, lad os se her, fordi at det er hemmelighed nummer 1. Hvis du er ny eller relativt ny i gamet, tror du så, at det er nemmest at sælge 10 forløb til 5.000 per forløb, eller 5 forløb til 10.000 per forløb? Min egen personlige overbevisning, og jeg ved ikke, at jeg er den eneste om den overbevisning, så det er ikke kun mig, der har det, men det er, at der skal præcis det samme salgsarbejde til at sælge 5 forløb til 10.000, eller 10 forløb til 5.000. Altså man skal have lige så mange lives, du skal skrive lige så mange opslag, lave lige så mange webinarer osv. Altså der skal det samme antal salgsaktiviteter til. Så med det samme i forhold til jeres forløb, så gør det, at du faktisk skal lære op fra starten af. Altså hvorfor ikke lige så lave et forløb til at hjælpe dine kunder med at skabe en vedvarende transformation. Altså en vedvarende forandring. Det her, det vil jo gøre med det samme, at de rykker sig yderligere, de får nogle gode resultater, og det vil også give dig nogle gode udtalelser også, som du kan bruge bagefter faktisk.
Så derfor så vil jeg anbefale dig til at starte med, at du faktisk laver det her drømmeforløb. Altså, når jeg siger drømmeforløb, så er det forløb, som du vil elske at tage dine kunder igennem. Og når rigtig mange de starter op, så tænker de lavt, de tænker småt, og de tør måske ikke helt at satse. Men de har et ønske om at tjene penge, og måske også gode penge endda, for det som de elsker at lave, men de kommer sjældent videre. Og jeg tror på, og jeg har også erfaring med, at hvis du hurtigt vil videre, så er det her med at skabe motivation og høj energi, som smitter af på rigtig mange parametre i din forretning og i privaten. Og du skal også vide, at der er mange forskellige måder at gøre tingene på, og der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert, fordi hvad der virker godt for den ene, virker måske ikke så godt for den anden. Men det der med at få lavet noget, få testet af og så videre, det kommer vi også lige ind på, men det er det, man skal igennem for at finde ud af, hvad der er bedst. Og i forhold til hemmelighed nummer 1, nu har jeg lige kunne læse lidt på skærmen, jeg ved ikke, om jeg har læst, mens jeg har talt, men i hvert fald det der med at tilrettelægge dit forløb, så du er sikker på, at du tager din målgruppe fra A til V. Ikke til V. Det var et meget langt spring. Til B. Det er en vigtig transformation. Så det vil sige, når vi skal ud og have solgt de her lidt high-end forløb, så sørg for, at din kunde faktisk virkelig rykker sig. Du skal lave et drømmeforløb, som er skræddersyet og passer perfekt til dig og til dine helt særlige kompetencer. Og det er jo det her med at gøre os unikke, fordi der er jo ikke nogen, der kan nøjagtigt det samme. Altså, der er der også andre end mig, der arbejder med salg og markedsføring, men kan de nøjagtigt det samme som mig, og er de på den nøjagtigt samme måde som mig? Nej, det er de ikke. Og det samme gælder for jer. Så lav et forløb, som både har værdi for målgruppen, og som giver dig den her energi hele vejen rundt. Altså, da jeg skulle lave mit eget forløb, der var jeg da også sådan, der skal det og det og det med, men så står jeg bare lige op og tænker, okay, hvad er det egentlig? Hvad synes jeg er det fedeste? Og hvad synes jeg ikke er særlig fedt? Er der noget, man kan udelukke, og stadigvæk få den transformation i det? Og det var der jo så i hvert fald i forhold til det, som jeg tænkte, det er måske ikke så vigtigt at have med, fordi jeg synes faktisk også, det er en af de ting, der dræner mig rigtig meget. Så det var ikke vigtigt for mig at have det med. Jeg ville rigtig gerne lave noget, som gav mig energi. Der er bare ikke noget værre, end at lave noget, der ikke giver en energi. Så lav et forløb, som giver din målgruppe en vigtig transformation, som er skræddersyet og passer perfekt til dig, til de særlige kompetencer, du har, og som giver dig energi. Altså find alle de gode ting frem. Så hvordan gør man det her? Og det er nu, vi tager de 6 trin til det her. Så for at tage din målgruppe igennem den her vigtige transformation, så skal du skrive ned. Altså hvilke steps helt præcis skal de igennem for at komme fra A til B? Så det vil sige, okay, hvis jeg gerne vil have lavet den her transformation, for eksempel i forhold, det kunne være mit eget forløb, jeg vil rigtig gerne få styr på, eller få hjælp kvindelige iværksættere til at netop at kunne nå de her mål og få styr og overskud og frihed. Så hvad er det for nogle steps, som I skal igennem i mit forløb til, når I kommer hos mig, og hvordan skal det ende? Det er det samme, som du skal igennem. Det er det, som du skal skrive ned. Jeg behøver ikke gøre det nu, men jeg håber, det lige kan inspirere dig til at arbejde videre med det her bagefter. Du kan med fordel se på dine 1-til-1 sessioner. Er der noget i dag, som i dine 1-til-1 sessioner, du måske kan gøre for med i det her? Altså, hvad er det, du synes, der er det fedeste at arbejde med i forhold til dine 1-til-1 sessioner? Og nogle gange, så kan det jo være de mest basale ting, som faktisk rykker vores kunder helt vildt. Det kan jo være noget, som vi har jo arbejdet med det i så mange år, så det kan være, det er nogle ting, vi tager for givet.
Så derfor så dur det jo heller ikke, at vi tænker, jamen det ved de. Nej, det ved de ikke. Så kig på dine 1-til-1 sessioner, og få den med. De der små vigtige steps. Og hvis du skal tænke tilbage på din egen proces, dengang du selv var igennem det, som du nu er, uanset om man er, det kunne være, man var kostvejleder, og der er selvfølgelig, hvad synes man var interessant, inden man blev kostvejleder? Altså, hvad er det for en rejse, man har været på? Hvad er det, man ikke vidste dengang, som man vidste i dag? Den proces kan man tage igennem der. Så tag et stykke papir, tegn en streg med en start og slutdato på den, og så indsæt de her forskellige steps. Altså det er jo, der er ingen facitliste. Altså, for eksempel mit, det har 7 steps i mit forløb. Og det kan jo være, at du tænker, jeg har 3 forskellige moduler, som jeg gerne vil have dem igennem. Så inddel det. Og indsæt, hvilke steps det er. Og også, hvor lang tid det tager. Altså, hvor lang tid tager hver step i det her. Nogle tager måske en uge. Nogle tager måske 2 uger. Der er ikke nogen, der siger, mit forløb, jeg har for eksempel mit 1-til-1 forløb, det var i 12 uger. Så det vil sige, at mine kunder har mig 24/7 i 12 uger. Det er jo ikke sikkert, at det virker for dig. Det kan være, at du tænker, det kan klares på 6 uger, eller et andet. Det der med, at du skal jo også beslutte, hvor meget af det skal være, hvor meget skal de have dig, og hvor meget skal måske faktisk lægges online, altså online kurser. Det er sådan lidt, hvad man gerne vil have med. Det er jo selvfølgelig klart, at jo mere værdi du giver til kunden, jo højere, jo mere kan du også tage for det her, ikke? Giver det mening, det her? Inden jeg går videre til næste step. I kan bare skrive i chatten, jeg holder øje. Hvis der er nogle spørgsmål eller noget, så skriver I dem bare. Giver så god mening. Det er så fint. Ved du hvad? Så går jeg simpelthen videre til næste step, når jeg lige har drukket lidt mere af min kolde kaffe. Godt. Nummer 2 i hemmelighed nummer 1, det er, at du skal vælge, hvilket format eller platform, du gerne vil bruge. Og især her i starten, når du lige har lavet din 1-til-1 forløb, så have 1-til-1 sessioner med på dit forløb, hvor du virkelig lærer at dykke ned i den. Jeg har det selv med, og jeg har endda været i gang i lang tid, men jeg synes bare, det giver bare noget andet. Men man kan jo også have, altså for eksempel ligesom nu på Zoom, altså sådan en gruppekald med en Q&A. Man kan lave en Facebook-gruppe til sparring. Det kunne også være fysiske event. Jeg har for eksempel en heldagsworkshop med i mit forløb. Hotline til akutte spørgsmål. Den har jeg også selv med. Jeg synes, at den fungerer virkelig godt. Hvis mine kunder de lige pludselig sidder med et eller andet, og bare har et spørgsmål til det, så kan de lige hurtigt skrive til mig, og jeg svarer tilbage. Gennemsyn af elementer. For eksempel landing pages. En landing page, det er jo sådan en side, hvor det kunne for eksempel være på ens hjemmeside, hvor man lige har skrevet omkring sit forløb. Så hvis man gerne vil have noget feedback på den, kunne det for eksempel være det i forhold til mit eget. Nu er der jo rigtig mange forskellige målgrupper med her i dag, så ja, nu tager jeg bare udgangspunkt i mit eget, og så må I endelig byde ind, hvis jeg har nogle spørgsmål til noget. Jeg har for eksempel også workbooks, altså jeg giver øvelser, nogle ting man skal lave, og der gør jeg også det, at jeg giver feedback. Jeg giver feedback på video, så jeg optager en lille video, hvor jeg sidder og snakker med helt konkret feedback til den opgave, jeg lige har sendt igennem, og jeg har fået retur af mine kunder. Ja. Giver det her mening? Nu er det jo første gang, jeg laver den her masterclass, så jeg vil rigtig gerne lige have lidt feedback. Giver det her mening,
Eller skal det pensles lidt mere ud, eller er der nogle spørgsmål, I lige sidder tilbage med nu, så er I meget velkommen til at skrive i chatten. Det giver mening. Det er rigtig, rigtig fint. Godt. Endelig, skriv bare, hvis der er nogle spørgsmål. Jeg håber, jeg kommer så meget igennem de ting, som I gerne vil have i hvert fald, ikke? Så er der jo selvfølgelig også i forhold til den viden, som målgruppen har brug for. Der vil jeg jo gerne, nu snakker jeg om moduler lidt tidligere. Jeg har jo gjort det sådan, at de skal igennem nogle forskellige moduler. Man kan også kalde det for trin. Kært barn har mange navne. Jeg kalder det bare minde for moduler. Så bliv skarp på, hvad er det for en basisviden, din målgruppe har brug for. Altså, hvad er det, de skal igennem med de forskellige steps. Og du kan optage den, eller du parkerer den, sådan, så at den bliver overskuelig, men både for kunden og for dig selv. Det skal være overskueligt for dig også, at få dem igennem det her. Jeg har for eksempel gjort det, at jeg har lavet rigtig meget af min undervisning. Den har jeg lavet som online kurser. Og inden du lige falder bagom ned på stolen, så vil jeg lige sige, at det er jo noget, som kan justeres og ændres nemt, når man ved, hvordan det er, man skal gøre. Og det er jo også en af de ting, som jeg lærer mine kunder, men hvis du selv har mod på at hoppe ud i det, så er det ikke lige så svært, som det lyder, det der med at lave online kurser. Man kan lave det på rigtig mange forskellige måder. Du kan jo også justere det i takt med, at du faktisk bliver klogere på målgruppens pain and gain. Altså inden jeg satte mit forløb til salg, så har jeg også haft det igennem nogle tests og alt muligt andet. For jeg vil gerne levere det allerbedste. Så hvis jeg lige pludselig sidder og snakker med et eller andet, og de tænker, okay, ved ikke rigtig, hvad det er, du snakker om, så har jeg jo hele tiden skulle lave nogle justeringer. Heldigvis har der ikke været så mange. Jeg er åbenbart meget pædagogisk, når jeg underviser. Men i forhold til, at du bliver klogere på, hvad er det? Hvad er det? Hvordan kan jeg optimere det? Og det kan være online kurser, som det kan jo være det kan være på en platform. Jeg bruger selv Thinkific for eksempel til mine online kurser, og det er jo videoer, og det er download de forskellige ting og sådan noget ting. Men et online kursus kan jo egentlig også godt bare være nogle workbooks eller noget andet, som man skal igennem. Det vigtigste er bare, at man får det lavet, og selvfølgelig er det nemt at følge med i processen, også hvis man sætter det op som et online kursus på en platform. Men i hvert fald, når du skal i gang med det her, så få et basisviden ned, og så få testet det af, når du så faktisk også har det klar, fordi at vi som fagpersoner kan godt være lidt farvet en gang imellem. Så det der med at få det oversat til helt almindelig dansk, det kan være en udfordring indimellem. Så vi skal være sikre på, at de faktisk forstår det, sådan, så vi får dem igennem den transformation, vi gerne vil have. Og derfor er det også rigtig vigtigt, blandt andet med de der en-til-en sessioner. Altså det er jo også der, jeg oplever, at det er også der, hvor der bliver rykket rigtig meget. Fordi at selvom de har arbejdet med det, så dykker vi jo lige en lille smule længere ned. Og det samme kan du gøre. Du kan jo godt give dem det kunne også være en e-bog i pdf-format eller et eller andet med nogle øvelser, de skal igennem til at starte med, inden du hopper ud i online-kurser på en platform eller et eller andet. Men det kan jo sagtens være det, og så supplere det med en-til-en eller en Q&A, afhængig af hvor mange du har. Jeg har ikke selv Q&A, så det er sådan set fordi, at jeg har en-til-en kontakt. Det betyder rigtig meget for mig at være nærværende, og at det er præcis den viden. Så det er det, jeg føler, at mine kunder får mest ud af. At have mig 100% alene. Så, yes. Jeg tænker også, at det her, det giver mening. Det håber jeg i hvert fald. Inden så går jeg videre til den næste. Yes. Og en ting er, at de får en masse viden og opdagelser omkring dem selv. Men
de skal jo også have det integreret. Og det er faktisk ikke dit ansvar, men du skal gøre det så nemt som muligt for kunden. Altså, i starten af mine forløb, er du ved mig, jeg har trukket nogen igennem rigtig, rigtig meget, og gået virkelig langt. Også lidt for langt i forhold til mig selv en gang imellem, faktisk for at få trukket nogen op. Og så sidst, okay, jeg har gjort alt. Ja, det træner mig det her. Men det er ikke mit ansvar. Til dels, jeg skal lære dem det, bevares, og jeg holder dem også i ørerne. Men jeg kan ikke udvikle mirakler uden deres egen hjælp. Så på den måde er det ikke mit ansvar, men jeg kan gøre det så nemt som muligt for min kunde at komme igennem det her. Hold dem lidt i ørerne, spørg ind til, hvordan det går osv. Men er de gået i stå, og er de gået fuldstændig sort, og det er nogle helt andre ting, det har noget med at gøre, så der er bare nogen, uanset hvad man ikke kan. Så det er ikke dit ansvar, men det gør det så nemt som muligt for kunden. Og så nemt som muligt, det er også det der med, at når man så har den der en til en, så kommer der også bare nogle ting på bordet, som der måske ikke havde været gjort i et offentligt form. Så derfor så er det også rigtig vigtigt med de her workbooks med spørgsmål og refleksioner. Og det var også igen det her indre arbejde, som vi har. Der er nogle øvelser, der skal laves igennem imellem sessionerne, altså de her en til en. Og så er det jo dem, man tager op, når man er til en. Og igen, jeg har for eksempel også nogle opgaver, som skal sendes til mig, og det var jo så den der med videofeedback i forhold til det. Så ja, så sørg for, at de får den her integrerede viden, og de opdagelser, som, altså, de skal få det integreret, det de har fået øje på. Og gøre det så nemt som muligt for kunden, men ved også, at hvis ikke du har en kunde, som ikke er committed, eller et eller andet, så er det simpelthen ikke dit ansvar, så går du også lidt kold. Men du kan gøre det så nemt som muligt for kunden i hvert fald. Den tænker jeg også er rimelig forståelig i hvert fald. Ja, jeg tager lidt at drikke. Jeg snakker. Tiden flyver. Og igen, skriv endelig, hvis der er nogle spørgsmål. Jeg tænker, det er sådan meget fordøjeligt, men alligevel, det kan jo være, at der lige pludselig dukker nogle spørgsmål op, så skriver jeg bare lige til den, ikke? Godt. Så skal du have struktureret alt det her. Så du ved, at kunden kommer igennem den transformation, som du faktisk har lovet ham eller hende. Så når du har den her struktur på plads, så skaber det også plads og overskud til dig selv. Man kommer ikke sovende til et forløb, fordi at det kræver selvfølgelig også noget, man skal virkelig granske sig selv, og okay, hvad er det, jeg gerne vil? Det kan også være, at man allerede ved det, men det der med faktisk at få det lavet, produceret, det tager også tid. Men når du har skabt den her struktur, og har lavet det her, så skaber det også plads og overskud til dig selv. Og det der med at automatisere så meget som muligt, betyder også rigtig meget. Det er også derfor, at jeg har lagt min undervisning online, og så tager jeg den der en til en. Så det vil sige, at mine kursister, kan selv gå ind, når det lige passer dem, og gå ind og få den her undervisning, altså på de online kurser. Der er de ikke afhængige af, hvornår kan du så, vi sidder og sammenligner kalender. Nej, det har jeg automatiseret, fordi det er fleksibelt for mig, og fleksibelt for dem. Så jeg har mere overskud til også at være der 100% for dem, når de så spørger mig om de forskellige ting, feedback og så videre, en til en. Så det betyder virkelig meget. Jeg kan huske, at da jeg skulle lave mit forløb, der tænkte jeg bare, holy moly. Det var et stort arbejde at lave det forløb. Men da jeg så kom igennem det, så var jeg jo helt lettet. Altså lettet, fordi at den struktur, hold op, en masse overskud. Altså en ting er, at man selvfølgelig er færdig med arbejdet, men det der med, at man har en struktur, man har en plan, man har et produkt, og man ved bare, det her, det er bare det, der får til at rykke. Så når du har den, så selvom det er men du tænker, at det er et stort arbejde, der ligger foran, så betyder det bare virkelig meget, når du så er færdig. Fordi så har du lavet arbejdet en gang,
bevares, der skal lidt småjusteringer til, men det skal der hele tiden. Vi skal hele tiden lige, så får vi en god idé, eller vi er på kursus og lærer noget nyt, og tænker, ej, det skal de altså også vide. Og jeg har gjort det, jeg har frigivet materiale og opgaver løbende, altså igennem mit forløb. Jeg har en masse bonuskurser med i mit forløb, og dem er der adgang til fra start af, men ellers så det der med, at den følger den udvikling, så jeg hele tiden ved, okay, hvor langt er det nået, og ligesom har den dialog med dem, og følge den tæt. Altså det er jo dagligt næsten, jeg er i kontakt med mine kursister. Så derfor betyder det rigtig meget for mig, at jeg tager det lidt løbende i forhold til de her opgaver og så videre. Så det kan du vælge, om du vil frigive materialet og opgaverne løbende, eller om du faktisk bare vil sige, okay, nu har du adgang til det hele, og så kan du gøre det på den måde. Jeg vil jo så sige, når du skal lave de her high-end forløb, eller signaturforløb, som man nu kalder det også, så det der med, at der lige er en til en, eller noget andet, sådan, så det ikke bare er, her, værsgo, så læser du den her, tager du det her online-kurs, så er du igennem. Det betyder jo rigtig meget for resultatet også. Så godt. Jeg tænker også, at den her, den giver sig selv i forhold til det. Så der er ikke nogen spørgsmål, kan jeg se på chatten. Det er derfor, jeg sidder og kigger lidt til siden i gang med, men jeg har lige min iPad stående, så jeg kan holde øje med chatten. Yes. Nå. Denne her er sindssygt vigtig. Og den er vigtig i forhold til også at skabe frihed, og sådan, så du ikke knækker nakken på de ting, som du tænker, vi kvinder er gode til. Det der med, at jeg skal klare det hele selv, fordi det kan jeg godt. Men uddelegere opgaver. Det kan for eksempel være, at du ikke har tid til at lave et eller andet bestemt modul, eller du tænker, okay, det her det er vigtigt at skulle komme igennem det her, men jeg har en samarbejdspartner, som faktisk er endnu dygtigere end mig til at forklare det her, men det kunne være super fedt at have det inde i mit forløb. Så uddeleger den opgave. Få din samarbejdspartner til at lave en video om det, som du er der. Og det er jo ikke sikkert, at de gør det gratis, så må man betale en time eller 2, eller hvor meget det nu koster for at få dem til at lave det her. Men uanset hvad, hive dem ind, hvor det giver mening, hvor det er relevant. Fordi at hvis du bruger tid på noget, som du måske ikke har kompetencerne 100% til, så kan det også mærkes på den anden side. Så og du bliver også utryg, fordi du tænker, det var måske den ikke er helt god, den her. Så hvis du er i tidsnød, eller du ikke tænker, det her, det kan du her gøre meget hurtigere end mig, eller jeg har ikke de rigtige kompetencer, uddelegere. Og det kan jo bare være en lille del af den transformation, som kunden skal igennem. Det er jo ikke det hele på nogen måde. Det kan jo bare være et eller andet. Hvis du tænker, det kan være, at du var kostvejleder, og hvad ved jeg, havde et kålforløb, og du tænker, at lige præcis hvordan man bager en blomkålspizza, det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Men jeg kender en rigtig god en, der hedder Jane Faber. Måske jeg kunne få hende til det. Nej, jeg ved ikke, om hun lige ville det. Men det var det der med, at det kan bare være, at der er bare nogle ting, og det må vi bare gøre op med os selv, at vi enten ikke har lyst til at levere, eller ikke kan levere selv. Så det kan jo sagtens være, at der er noget der. Ja. Og der er ingen spørgsmål. Super. Den forsvandt lige til den. Jeg vil gerne lige kunne holde øje med den, hvis der lige pludselig dukker nogle spørgsmål op. Der er den. Yes. Godt. Nu er vi faktisk igennem de her 6 ting til, hvordan vi lige får sammensat selve forløbet. Er der nogle spørgsmål tilbage i forhold til, hvordan vi får sammensat det her? Eller
Har det givet jer noget inspiration? Den er jeg også lidt spændt på at høre, om det her faktisk har givet det, hvor I tænker: "Okay, fedt, jeg skal bare i gang med at lave mit forløb nu." I kan bare skrive i chatten, så tager jeg lidt at drikke imens. Der er slet ikke nogen, der har nogle kommentarer til, hvor de tænker: "Yes, det giver så god mening", eller sidder tilbage med et eller andet, eller er blevet lidt inspireret, eller skræmt. Jeg vil jo ikke have skræmt nogen. Det er jo netop det her med, at vi skal udvikle os, og vi skal kunne komme videre. Mm, ja. Jeg kan huske, da jeg skulle lave mit forløb i hvert fald, altså jeg synes, tænkte: måske det var lidt." Altså jeg var også inspireret og sad der og skulle finde på forløbet, og det var faktisk lidt spændende det hele, det der med, hvad skal man igennem og sådan nogle forskellige ting. Giver super inspiration. Skriver og skriver, det er derfor, det tager lidt tid at svare i chatten. Nå, okay, super. Jamen, det er jo rigtig godt, at I bare sidder og skriver, for I skal jo gerne kunne skrive en masse guldkorn ned her og komme videre med, i forhold til det her. Men jeg synes selv, at det var mega spændende. Altså, da jeg fik den idé, tænkte jeg: jeg vil gerne lave mit eget forløb." Fordi at tidligere, der har jo faktisk stadigvæk lavet de her ting, men det har været sådan lidt klat. Så har jeg haft en kunde, så er vi kommet her, okay, så er der det her, okay, så har vi skulle arbejde med det her. Men så er der gået en måned eller 2, så okay, nu så kan vi videre til næste og så videre. Så derfor var det også lidt inspiration, altså springbrættet til, hvordan jeg selv kom i gang med at lave de her forløb. Og jeg tænker: okay, hvordan kan jeg så hjælpe flere på samme tid? Og det var jo netop det der med at lægge min egen viden online. Altså, jeg har lavet det om til online-kurser. Der er rigtig mange timer til det her, og der er rigtig mange workbooks. Og så igen, det er bare så vigtigt for mig, det der med, at man også kan mærke mig i det. Altså, det er jo også det, man køber ind på, når man laver et forløb, eller når man køber et forløb, og det samme gælder jo også, når I skal ud og når I har lavet jeres forløb. Det der med, at hvis man kan mærke den bag, det er jo faktisk også det, altså nogle gange, man plejer at sige, man køber jo ikke, det kunne være hvilket som helst produkt, men man køber jo også mennesket bag, ikke? Så virkelig gør meget ud af, at man også kan mærke jer. Så selvom I lægger noget online for at aflaste jer, eller kunne tage flere ind faktisk også, måske, ikke? Fordi så kan I selvfølgelig sælge flere forløb, hvor I før har skulle være på hele tiden. Hvis I så vælger at lægge noget af det online, så kan man netop det der med, at okay, jamen, nu ligger det her online, så har jeg måske tid til at tage 2, 3, 4, 5 mere ind. Og det giver jo kun godt, kan man sige, i forhold til at få solgt forløbet. Men hvis man har den samme frihed med, at man har 5 kunder på samme tid, som man normalt ville have med én, fordi man har den én til én. Altså, jeg tror ikke, jeg behøver at lave regnestykker, det kan man jo godt regne ud. Og samtidig så giver det bare så meget at hjælpe. Altså, det ved jeg fra mig selv. Det der med, okay, nu har der været den her online undervisning, og jeg kan jo bare se, altså det er jo helt vildt fantastisk også, at man har fået taget dem igennem det her forløb, og det håber jeg også, I kommer til, eller det jeg ved, I kommer til det. Når I får lavet jeres forløb, og især jeres kunder, der kommer igennem det her, det er jo helt vildt. Altså, den transformation, det er jo det, man står op for. Det er det, der motiverer mig. Det er jo netop den her transformation, man hiver andre igennem. Det er så givende, og jeg synes, det er fedt. Jeg elsker at stå op og gå på arbejde hver eneste morgen. Og det er jo også det, jeg håber for jer. Det skal I jo. Så jeg tænker, I sidder her jo i dag, fordi at I tænker, at jeg vil rigtig gerne lave det her forløb. Og det er jeg glad for, at jeg har kunnet komme en masse guldkorn og inspiration til i hvert fald. Mm. Nå, ja. Inden jeg går videre til hemmelighed nummer 2, så tager jeg lige noget at drikke her.
Godt. Hemmelighed nummer 2, det drejer sig om, hvordan du finder din målgruppe, og hvordan du sælger til dem. Der er rigtig mange, som laver den her fejl med, at de laver usammenhængende opslag på de sociale medier. Det var de netværker i nogle forskellige grupper. Altså prøver lidt hist og pist, og hver gang man tager et nyt online-kursus, så gør man det. Det betyder måske også bare, at man ikke er fuldstændig skarp på målgruppen, og ikke er skarp på det produkt, man sælger. Og det er jo også derfor, at det er en rigtig god idé at være fuldstændig skarp på, hvad er det her forløb, og hvad er det giver min kunde. Hvis man ikke er fuldstændig skarp og tydelig på, hvad det er, man sælger, hvordan kan kunden så vide det? Og så igen, hvem er det her forløb, det henvender sig til? Og jeg har hørt rigtig mange sammen. Alle de kan bruge det. Ja, det kan godt være, at alle kan bruge det. Men hvis du jagter 2 harer, så fanger du kun en. Omvendt. Det var da helt forkert sagt. Jeg tror, at det var den der kaffe der. Godt, jeg prøver lige igen. Hvis man jagter 2 harer, så fanger man ikke nogen. Men hvis du kun jagter en, så fanger du også den hare. Det var det, jeg skulle prøve at sige. Godt så. Yes. Så det vil sige, at hvis man væver rundt og fortæller alt for mange lange og upræcise budskaber, så gør det, at man taber sine kunder. Fordi at hvis man snakker til alle på en gang, så føler man jo ikke, at man bliver talt til. Så det vil sige, at hvis man kender sin målgruppe, så er det rigtig vigtigt det her med at være fuldstændig skarp på, hvad det er, man præcis tilbyder til hvem og hvordan. Og noget af det første, som jeg arbejder med i mit forløb, altså min metode her, det er netop det der med at være fuldstændig skarp på det. Du skal være fuldstændig skarp på, hvad det er, dit salgsvarekoncept er. Og det gør alting meget nemmere. Så det vil sige, at vi skal først lige have formuleret den der, som vi lige har været igennem i de 6 trin. Vi skal have formuleret, vi skal have fået lavet det her forløb til den. Og når du har dit forløb klar, så ved du også 100% hvad de skal igennem. Du ved også 100% hvad er det de får ud af det. Hvad får de ud af step 1, step 2, step 3, og hvad får de ud af det samlede forløb. Og hvem vil du kunne rykke aller mest? Mange siger, om det er kvinder. Ja, men hvilke kvinder er det? Det kan også være mænd, men nu bliver det bare lige kvinder i det her tilfælde. Alder, alle de der forskellige ting. Har de en bestemt uddannelse? Er det inden for et bestemt emne? Er det et eller andet? Altså, jeg ved selv, at jeg vil ikke være der, hvor jeg er i dag, hvis ikke jeg havde holdt fast i det her med at kombinere mine talenter og skære fuldstændig ind til benet, men hvad er det? Hvem er det, jeg gerne vil hjælpe? Ja, det betyder bare virkelig meget, også for den glæde, man så får, fordi så arbejder du med de drømmekunder, som der er, og det giver bare så meget. Så, hemmelighed nummer 2. Du skal simpelthen være fuldstændig skarp på, hvem din målgruppe er. Og du skal lære, hvordan du skal sælge til dem. Forstået på den måde, at det skal ikke føles som salg. Men hvis du kender fuldstændig, hvad det er, de sidder med, altså hvad er det, deres pain gain er, så er det også meget nemmere at snakke til dem. Fordi du kan snakke direkte til følelserne. Og når vi snakker, vi kan se, hvis I sidder og kigger på en skærm nu, og I kan godt læse, hvad der står. Og det har jeg måske glemt om 10 minutter. Men I vil aldrig nogensinde glemme, hvis jeg kommer til at få jer til at føle en bestemt følelse. Altså, det der med, at man virkelig føler, okay, jeg var med i det der. Du snakkede til mig. Og det er det, jeg mener med, hvordan man skal sælge til dem. Altså målgruppen. Og så er der rigtig mange, som faktisk, altså det oplever jeg tit, at der er nogen, der ikke tør skære nogen fra. Fordi de siger, at alle kan bruge det her. Ja, men
Du kan ikke snakke til alle på en gang. Så få nichet ned. Altså, fordi at i sidste ende, så kommer du til at knokle alt for meget. Du kommer til at, det var det der med harerne. Og hvad hedder det, igen, du kommer til at knokle alt for meget og miste kunder i sidste ende, fordi du ikke snakker præcis til dem. Så når du er helt skarp, når du har den her skarpe og tydelige målgruppe, så kan du også nemmere lave relevant og målrettet indhold til dem. Og du har også snakket med dem, og du ved præcis, hvor du skal finde din målgruppe. Altså, hvordan skal du finde dem? Er det på Facebook? Er det på LinkedIn? Er det på Instagram? Eller hvor er det, du kan finde din målgruppe? Sådan helt præcis. Det ved du også, når det er, du har nichet ned, og du bliver meget klogere på dem. Og det er derfor, jeg mener, at altså det her, det er simpelthen, det er virkelig vigtigt. Med streg under virkelig. Fordi at du skal lære, hvordan du taler direkte til dem. Ja, de skal kunne mærke dig. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Godt. Er der nogen, nu skal jeg lige se en gang her. Yes, sådan her. Jeg ved ikke, om der var nogen spørgsmål til det andet, men så må I bare spørge. Men stil dig selv de her spørgsmål til at starte med. Altså, og du er velkommen til at skrive ned på papiret nu, men hvem er det, du vil elske at arbejde sammen med? Og ikke på grund af fornuft eller penge, så vil jeg lægge den på hylden, men det der med, at du mærker, de her mennesker, de giver dig bare energi. Jeg ved da i hvert fald, at der er en bestemt slags mennesker, som jeg ikke har lyst til at arbejde med, fordi det dræner mig for energi. Men omvendt har jeg også nogle, hvor jeg tænker, de her, det giver mig altså bare energi. Det er det der, jeg går op om morgenen og arbejder med dem. Og det er dem, jeg arbejder med på mit forløb. Så spørg dig selv, hvem vil jeg gerne elske at arbejde sammen med? Og hvem er det, der mit koncept kalder jeg det, koncept eller forløb, det er jo det samme. Men hvem er det her, det passer fuldstændig perfekt til? For hvem er det helt særligt, jeg kan særligt relevant? Så jeg lige lidt at drikke, så kan jeg måske lige tænke lidt over, jeg skriver et par noter ned på bloggen. Jeg har skrevet eksempler, da jeg skulle vælge målgruppe. Jeg har altid arbejdet både, altså salg og markedsføring, det er tit en mandeverden. Altså det har alle dem det jeg har været ansat i, det har været ren mænd, som jeg skulle prøve at styre. Og da jeg også blev selvstændig, der kunne jeg mærke, at for en kvinde, en sensitiv kvinde som mig selv, der gav det mig faktisk mere at arbejde med kvinder, som også for mig, eller ligesom mig, måske var lidt sensitive, samtidig med at det var resultatorienteret, og vi nok skulle nå vores mål. Men nej, når vi har sat os noget for, så skal vi nok nå det. Men det kan være en følsom og sårbar proces at skulle igennem. Og det er jo bare en sårbar proces i det hele taget, bare at være iværksætter. Altså, det er jo virkelig op- og nedture. Det tror jeg alle kan være fuldstændig ærlige at sige. Så for mig, så var det sådan lidt, okay, hvem er det? Hvem er det, jeg gerne vil arbejde sammen med? Hvem er det, der giver mig mest energi, og hvem er det, jeg kan tale mest til? Og være mig selv i. Altså, det betyder så meget. Så for mig, der var jeg tænkt, okay, jeg vil gerne arbejde med kvindelige iværksættere. Jeg troede faktisk, dengang jeg startede op, så tænkte jeg, jeg skal ud til de lidt større virksomheder. Jeg skal ud og fat i dem. Og der kunne jeg bare mærke, at nej, det var faktisk ikke rigtigt dem, jeg blev ladt op af, hvis det giver mening at se det på den måde. Jeg var i forskellige netværksgrupper for andre iværksættere, og jeg kunne bare mærke, at
Der var rigtig mange små solo iværksættere, som eller solo-iværksættere skråstreg måske bare en enkelt eller to omkring sig, men for det meste de her helt små iværksættere, at der var bare brug for hjælp der. Altså, og jeg er sådan en, der rigtig gerne vil hjælpe andre mennesker. Og derfor var det var ikke de mellemstore eller store virksomheder, jeg skulle ud til. For mig, der kunne jeg mærke, det her, jeg skal ud og hjælpe de små. Og gerne kvinder, som ligesom mig selv, stod i den sårbare situation at være helt alene. Og måske engang imellem har brug for en at holde i hånden på vejen. Ikke sådan helt, fysisk, men netop det der med, okay, du har gået vejen, jeg går med dig. Det var de kvinder, som jeg ville ud og finde. Og det er jo dem, jeg arbejder med i dag, og jeg synes, det er kanon fedt. Så når du skal ud og finde din målgruppe, dem som du vil elske at arbejde med, så stop op, og sådan virkelig, hvem er det, der giver mig den energi? Og hvem er det, jeg kan hjælpe bedst? Og der kan jo være, nu tager jeg bare en kostvejleder igen, jeg ved ikke lige, hvorfor det er kostvejleder i dag, men det er det bare. Så er det, hvem er det helt særligt, hvem er det, jeg kan hjælpe? Hvem er det, der er helt relevant med præcis det, jeg kan? Det kan være, at man har et nicheområde. Det kan være, at du er specialiseret inden for et bestemt område inden for kost. Det kunne være veganer eller et eller andet. Og det kunne jo lige så godt være en behandler, det her. Det kunne være en terapeut. Det kunne være en rådgiver. Det er jo ligegyldigt, så længe at det giver mening for dig. Og have den her transformation, som du skal kunden igennem. Så ja, det var lige en lille historie fra, da jeg selv skulle vælge målgruppen. Men jeg synes faktisk, at det er vigtigt også at have dialogen omkring de her ting. Fordi at en ting er bare målgruppen, men vi skal også have selv med i det jo. Husk det. Godt. Er der nogen spørgsmål til målgruppe? Er der noget, I står tilbage med, eller et eller andet? Så skriv det i chatten nu, inden vi går videre her. Giver det mening i det hele taget? Altså, målgruppe er jo sådan lidt en tung, kedelig ting for mange. Men giver det mening det her med, hvorfor det er så vigtigt? Ja, det gør det. Nå, jamen altså, så skal vi videre til hemmelighed nummer 3, og jeg har været inde på det så mange gange. Så jeg tænker faktisk lidt, at I måske har en idé om, hvad det er. Og det er jo det her med mindsetet. Fordi ens mindset, det kan enten være den største forhindring, eller den største styrke. Jeg plejer gerne at sige, at det der med, at for at lære at springe faldskærm, så skal man også turde gå ind i flyet først. Jeg vil aldrig selv gøre det, men det er det første og vigtigste skridt på rejsen, og det er det også for dig. Så det der med, at vi tør gøre det, betyder rigtig meget. Så du skal altså have styr på dit indre, og dit mindset for det her. Fordi at salget, det virker slet ikke, hvis ikke du har kroppen med. Altså, det her, det er afgørende for, at både det indre og det ydre spiller sammen. For hvis man sidder og er sådan helt nervøs, hvis man skal et eller andet, eller præsentere, eller når man også, en ting er selvfølgelig videoer, man er på online, men også i dine opslag. Det kan jo også mærkes, hvis du bliver usikker på det. Så det der med, at det indre og det ydre, det modarbejder hinanden, det dur bare ikke. Og heldigvis så behøver jeg jo ikke gå den her vej alene jo, fordi at man behøver altså ikke kende hele vejen op til bjerget med at tage de første skridt. Hvad er det man gør, hvis man rigtig gerne vil op til Kilimanjaro, men man hyrer en guide?
Fordi man ved bare, at det her, den er svær at gå alene og komme igennem det her med mindsetet. Øhm, ja, altså jeg har faktisk også igennem hele min iværksætterrejse altså jeg har selv haft en mentor, den der med at finde en, der står stærkt i vinden. Fordi at det er også dem, der kan rykke den. Altså det der med at få rykket mindsetet i sin forretning, der er vinkler, man selv kan være blind på. Og der er dage, hvor man kan føle sig som den største fiasko, og der er dage, hvor man bare tænker, det her, det er bare rigtig godt. Og jeg ved også, at de der dage, hvor man bare tænker, okay, det er virkelig en dårlig dag. Det der med, at man føler sig som en fiasko, og den kan I helt sikkert nikke genkendende til. Så ved jeg også, at okay, der er et eller andet gammelt. Der er noget gammelt, der ligger her og ulmer lidt. Og måske jeg ikke har fået passet godt nok på mig selv. Så det der med mindsetet, det betyder virkelig, virkelig meget. Hvis du kan nikke genkendende til den her hemmelighed nummer 1 og 2, og rigtig gerne vil lave det her forløb, og du gerne vil være 100% skarp på din målgruppe, og formulere den forandring, som du faktisk skaber for kunden, få lavet det her unikke koncept, og lære, hvordan du faktisk sælger det bagefter, så bliver du lige hængende på den her, fordi der kommer faktisk en helt unik mulighed for dig her i slutningen af det. Men, sådan der. Yes. Godt. Lige præcis det her med, at det kan virkelig være en stor forhindring, hvis det indre, det begynder at spænde ben for det. Og det kan det godt gøre, også når vi sidder og skal lave vores forløb. Fordi at vi tænker, nej, okay, jeg vil rigtig gerne kunne give dem rigtig meget. Jeg kan ikke lide det der med at skulle være på. Jeg er bedst til og ikke at vise mig på skærmen, eller jeg er ikke så god til at få skrevet de der opslag, fordi jeg er bange for, hvad folk de vil tænke om mig. Alle de der forskellige ting, og jeg kan bare se, hvor meget tvivl og utryghed det kan skabe, og både professionelt, men faktisk også privat. Og tit så tager vi jo en dårlig dag, det der med, når vi føler os utilstrækkelige, så kan vi godt komme til at tage det med hjem, og det har vi ikke lyst til. Det er lige præcis det, vi rigtig gerne vil undgå. Så for øje, og det kan du også skrive ned nu her, det der med at få øje på dine indre blokeringer, det betyder virkelig meget. Og så skal du sætte dig nogle mål. Du skal simpelthen sætte dig nogle mål for, hvad er det, jeg gerne vil opnå? Er det de 20.000 om måneden, eller hvad er det egentlig helt præcis, jeg gerne vil? Og det er helt videnskabeligt bevist, at dem, som skriver de her mål ned, de opnår meget mere, end dem, der bare har tænkt dem, eller slet ikke overvejet dem overhovedet. Så beslut dig, og så skal du planlægge og eksekvere på de mål. Og gøre op med, at du er ikke sådan en, der... Okay? Den har vi helt sikkert tænkt, jeg er altså ikke sådan en, der er smart i en far, der bare kommer med alt muligt. Nej, det er heller ikke sikkert, du behøver at være sådan en. Fordi det er jo ikke dine kunder, de vil have. De vil have dig. Hvis du bliver ved med at sige, at jeg er ikke sådan en, der fortjener at få succes, eller et eller andet, så overbeviser du også din hjerne om, at det er sådan. Og så bliver det rigtigt. Så er det virkelig den følelse, man sidder med. Jeg har opfundet 2 ord. Dug og shinepunkt. Dug, det er din unikke karakter. Du skal ud og finde den. Hvad er det, der gør dig helt unik? Jeg er ikke den samme som en af jer, som sidder derude. Det kan godt være, at vi er kvindelige iværksættere og sådan noget, men jeg har nogle ting med mig i bagagen, som gør, at jeg præcis er, som jeg er. Og du er præcis, som du er. Så du skal simpelthen ud og finde ud af, dykke ned i dig selv. Hvem er jeg? Hvem er jeg? Og så skal du finde dit shinepunkt. Og dit shinepunkt, det er det punkt, hvor du tager alle dine egenskaber, og simpelthen finder ud af, okay, hvor er det, jeg er aller bedst?
og det er både dine personlige egenskaber, men det er også dine faglige egenskaber. Det kan jo godt være en god cocktail, ligesom jeg for eksempel har, okay, jeg ved, jeg er fagligt dygtig på nogle områder, inden for salg og markedsføring her. Jeg er ikke så meget på nogle andre ting, måske hvordan man bruger værktøj eller et eller andet, men jeg ved, jeg er fuldstændig skarp på det her. Så har jeg også noget bagage med mig i livet. Og i stedet for at gå og gonke mig selv oven i hovedet over at have en dum barndom, jamen okay, hvad er det så, jeg har faktisk har fået ud af det? Okay, men jeg er faktisk rigtig nærværende. Jeg er meget nærværende. Jeg gør meget ud af, at folk de skal føle sig hørt og forstået. Det betyder virkelig meget for mig. Okay, men det er jo faktisk en god ting. Fordi at du kan sagtens gå ud og finde nogen, som kan det samme som mig. Men har de den samme tålmodighed eller det samme nærvær? Nej, det har de ikke. Så derfor ved jeg, at jeg er fuldstændig unik på det område. Og derfor, det her, det er så mit kernepunkt. Og nu laver jeg den her, fordi at det er jo egentlig krydset. Altså krydset imellem, okay, det her det er min personlige, og det her det er min faglige. Hvad er det så, jeg er rigtig god til? Og sammenholde den med min unikke karakter, så ved jeg 100%, hvad er det, du får hos mig, og hvad er det, der gør mig unik? Og så kan jeg så arbejde med den der og gøre op med, jeg er ikke sådan en der. Så hold op med at sige det til dig selv i hvert fald. Det her med at sætte mål, altså, hvor lang tid skal man gøre det? Jeg gør det faktisk selv et helt år ad gangen. Jeg planlægger, okay, hvad vil jeg gerne sælge for det næste år? Jeg har for eksempel lige planlagt med 2023, så jeg har sat mig det her mål. Fordi når jeg har sat mig det her mål, så ved jeg også 100%, hvad det er, at jeg skal planlægge, og hvordan jeg skal eksekvere på de mål. Jeg ved altså, når jeg har lavet min salgsplan, okay, så kan jeg også begynde at lave min contentplan. Fordi at når jeg skal lave min salgsplan, altså hvad er det for nogle mål, jeg skal nå? Jeg taler økonomisk lige nu. Men hvad er det for nogle økonomiske mål, jeg skal nå? Så kan jeg også lave en salgsplan ud for det. Så det vil sige, okay, jeg ved, at der er nogle måneder, hvor for eksempel, vi skal jo holde noget sommerferie alle sammen på et tidspunkt. Okay, så planlægger jeg mig ud af det, så ved jeg, okay, så skal jeg have nogle salgsaktiviteter herover, fordi at jeg har ikke nogen indtægt i den her. Eller også, okay, jeg kan lave et online kursus, som jeg kan sætte nogle annoncer efter, og så kan den stå og generere noget indkomst til mig, imens jeg er på ferie. Det er jo også smart. Så man bliver nødt til at tænke lidt i nye baner. Hvordan kan vi gøre det her? Så planlæg og eksekver på de mål, som I har sat jer. Salgsplan og contentplan. Meget, meget vigtigt. Jeg har taget et par udtalelser med fra nogle af mine kunder. Og udtalelser er mega vigtigt, også i forhold til jeres eget forløb. Fordi at det er ligesom det, der skal videre. Så det er bare lige for at vise, at det her, altså jeg har en kunde, som siger, det er uden tvivl dine moduler, og den her 1-til-1 og feedbacken, der er med til at rykke mig så meget, så tak for dig. Så når I sætter jeres eget forløb op, så tag det lige med i at få lidt forskelligt ind. Altså hvad fanden er det, der kan rykke den? Okay, det er ikke bare nogle moduler, det er også den her 1-til-1, og det er feedbacken. På det her, ikke? Og igen, i forhold til mit eget forløb, så har jeg det der med, at jeg har en kunde her, som har sagt, det er fundamentet, som skal bære hele ens business, så det er altafgørende. Det betyder også bare for mig, at det er mega vigtigt, de her 3 trin, som jeg har vist jer nu, at det er det, der er fundamentet for, at I ligesom kan komme videre. Så nu håber jeg, at jeres masse guldkorn og så videre, det har gjort, at I kan komme videre med det her. Godt. Så. Det her, det var ligesom mine 3 hemmeligheder. Og jeg ved jo, det virker, og altså det har mine kunder også. Men for at det her, det skal lykkes,
altså for alvor, så har jeg lige en lille øvelse til, hvordan du får den her indre sikkerhed på plads. Og er I med på en lille øvelse? Det håber I er. Jeg tager lige noget at drikke. Godt. Lige nu, så skal I mærke efter, hvad der sker inde i dig. Altså når du i dag som iværksætter skal ud og sælge dine produkter. Hvad er det, der sker inde i dig? Altså hvad mærker du inde i kroppen? Det kunne være, at der var noget uro. Lad os sige, at det kunne være, at jeg var med hele maven, der bare vendte. Altså jeg havde en, der fik koldsved og helt, okay, bare med tanken om salg. Altså, og så tænk på, okay, den samme følelse, ikke associere den med salg, men den samme følelse har du. Altså er der noget fra tidligere, som har givet dig den følelse, altså den samme følelse? Er der noget, som gør, at du har fået den her begrænsende overbevisninger, på grund af den oplevelse, som du har været igennem? Så det er den samme følelse, som ligesom går igennem. Jeg havde for eksempel en kunde, som virkelig havde det svært med at skrive, altså skrive opslag i det hele taget. Og altså hun var ordblind, men havde hun ikke sagt det ærligt, så havde jeg faktisk ikke opdaget det. Fordi at hun virkelig var så perfektionistisk med at få det hele på plads. Men hver eneste gang hun skulle skrive et opslag, så var hun lige ved at kaste op. Og hun fik det simpelthen så dårligt. Og vi dykkede lidt ned i, hvad er det egentlig? Altså hvad handler det her om? Fordi det har ikke noget, i virkeligheden har det ikke noget at gøre med det her opslag. Så hvad er det egentlig? Og det viste sig så, at hun i sin barndom havde haft en ret hård far, som på ingen måde var forstående over for det, som, altså det der med, at hun var ordblind, at hun faktisk ikke, hun kunne ikke. Altså det er jo ikke noget, hun ikke gerne ville, men hun kunne simpelthen bare ikke. Så han var ret hård over for hende, og derfor gav det hende de der følelser, hver gang hun skulle ud, hvor hun som barn blev gonket oven i hovedet og sagt, det er sgu ikke godt nok, og så videre. Så hun fik en følelse af, hver gang hun skulle skrive et opslag, så fik hun faktisk en følelse af, og hun tænkte, okay, jeg er ikke god nok. Jeg er ikke sådan en der. Ikke? Og så nogle har vi nok alle sammen noget forskelligt. Så hvis du sidder med en følelse på et eller andet i forhold til din forretning, så, og det kunne bare være salg, som et eksempel, eller det kunne også være, når du skulle udgive et eller andet, det kunne være, at du skulle prøve at lave en video af dig selv. Det er der også rigtig mange, der ikke har mod på, fordi der er nogle begrænsende overbevisninger. Så prøv lige at få øje på, hvad det egentlig er. Fordi når du har fået øje på den der begrænsende overbevisning, og tænker, okay, hvad er det egentlig, der går tilbage til den der følelse, så kan du få det forløst, og det kommer ikke længere til at stå i vejen for dig. Ikke på samme måde i hvert fald. Der er jo nogle arv, vi har med os hele livet, uanset hvor meget vi arbejder med dem, men man kan komme over den. Man kan have okay med bare at have en lille smule ondt i maven, eller et sus, eller et eller andet. Du kan også med fordel skrive ned lige nu, hvad det er, der gør dig helt særlig. Altså den der, hvad er det, der gør mig unik? Skriv også det ned. Det vil også være rigtig, rigtig godt. Og hvilke kunder du måske helt særligt kan hjælpe. Altså for hvem det er helt særligt, det som du kan, er særlig relevant. Jeg tænker, at du allerede har gjort dig nogle tanker her, da vi var igennem de her forskellige ting. Det vil i hvert fald være et lille tip fra mig, så du også lige kan komme lidt videre omkring mindsetet. Og et lille no-go til dig. Nu har du fået et go, nu får du også et no-go. Stop med at lave nye ydelser. Stop med at være overalt, eller være usynlig. Stop med at nøjes med, men simpelthen tage beslutninger til, nu gør jeg det her. Jeg laver sgu det her forløb. Det er den her transformation, jeg vil have den igennem. Det er det her, som jeg gerne vil vise hele verden, at jeg bare er verdensmester i, og det er det, jeg bare elsker at lave.
Og så vil jeg jo kun lave det til dem her, fordi jeg ved, det er den her målgruppe, som der lader mig op. Og så alle de der begrænsende overbevisninger, som hele tiden gør, at vi går os selv oven i hovedet, eller ikke får gjort noget med de ting. Få øje på dem, få gjort noget ved dem. Det skal ikke være dem, der styrer din succes og din frihed. Godt. Håber I stadig er med mig. Synes jeg snakker her. Godt. Hvis du lige nu sidder tilbage og mærker og tænker, det vil jeg altså virkelig gerne, altså det her lære med at sælge, og samtidig få struktur og den røde tråd, imens du sammensætter verdens fedeste forløb, men bare sidder og tænker, shit, det er hverken kan eller vil jeg gøre uden hjælp fra en, der har gået vejen selv, så er det her, jeg vil sige, at mit salgs- og marketingsforløb er det rigtige for dig. Det her med at lave noget, som giver dig energi, og samtidig er nemt for dig, og noget du elsker at lave, det betyder rigtig meget, fordi når du kommer til at hjælpe andre, så hjælper du altså også dig selv. Det der med at komme til at frygte at arbejde for meget, og især arbejde med noget, som man ikke giver, som ikke giver energi, altså måske det der med, at du har siddet og knokler, du har prøvet det så mange gange, men du har bare ikke lyst til at knokle mere. Og du vil rigtig gerne finde den her vej, hvor du kan tjene de der, og så er det ligegyldigt, om det er de der 20, 50 eller 100. Igen, det arbejder man med i salget. Men det der med at komme videre, og få den der frihed, det er den frihed, vi startede med at snakke om, at den kan der bare ikke være værdi på, altså, fordi at det bare betyder så meget, også hvordan man har det med sig selv. Og vi skal have det godt. Samtidig vi tjener penge, men vi skal have det godt. Så det skal ikke dræne dig for energi, og det skal ikke føles som sådan en frihedsberøvelse at gå på arbejde, fordi man bare skal knokle for de her salg. Til det. Så mit forløb i hvert fald noget af det helt rigtige for dig. Hvis du tænker, okay, det vil jeg rigtig gerne. Altså det her med at køre igennem mit forløb for eksempel. Så om 12 uger, så vil du opleve, at den her markedsføring, den er forvandlet til rod, fra rod og uoverskuelighed. Jeg kalder det ligefrem et kaos, fordi det er det virkelig nogle gange. Men det her med, at den er forvandlet til et struktureret overblik og med en solid plan for fremtiden. Og selvfølgelig med et sundt overskud, både personligt og økonomisk. Igen den her frihed, som vi ikke kan sætte tal på, men vi vil jo rigtig gerne, vi har jo brug for at tjene nogle penge. Så hvis du rigtig gerne vil stå stærkt i forhold til det her relevante content, præcis til din målgruppe, og du vil lære at tiltrække relevante kunder, så betyder det jo egentlig også øget synlighed og øgede resultater på den bundlinje. Og når du når de her mål, uanset om det er de 20 eller 100.000, så får du også den her frihed. Så hvis du gerne vil videre med mig her, så tænker jeg, at der er en lille oversigt her. Fordi i løbet af de næste 12 uger, der vil du så få, og tage egentlig gerne et screenshot af den her, hvis den kan inspirere dig til dit eget forløb. Fordi at jeg har nemlig det, at fra dag 1, der vil du vide, hvilke dage vi skal mødes. Altså den her 1-til-1, så vi kan få lagt det ind i kalenderen, så vi har en aftale. Og så har jeg løbende opgaver, som vil udvikle både dig selv og din forretning. Der er 3 online 1-til-1 sessioner, en times varighed. Og så har jeg de her 3 feedback sessioner på video. Og en fysisk workshop. Og den her fysiske workshop her, den plejer også at være mega god. Vi når sindssygt meget, og den er meget værdifuld for dem, der er med. Og igen, som jeg snakkede om tidligere, så det der med, at jeg har jo valgt at lægge meget af min undervisning online. Faktisk det meste. Så du får adgang til en hel masse timers værdifuld online undervisning. Og så er der skabeloner og værktøjer, som man kan implementere det samme med i din hverdag. Så har jeg det, jeg kalder for svargaranti. Fordi at hvis du har et spørgsmål, så får du altid et svar. Og så selvfølgelig en, der holder dig på sporet og hæpper på sidelinjen. Altså det betyder virkelig meget for en, om man ikke er alene.
Så faktisk, og den må I også godt kopiere til jeres eget forløb, hvis I vil det. Så er jeg så sikker på, at det her det virker, at hvis ikke man har en 100% køreklar plan, når man har været igennem et forløb, så får man min hjælp, indtil man føler sig helt sikker på sin vej. Så kopier endelig den her model for, hvordan i forhold til garanti og hvad I vil have med i forløbet. I tager bare alt, hvad I kan bruge af guldkorn. Jeg vil så også lige, som det ganske sidste, noget af det sidste sige her, at den her 12-ugers forløb, den sætter jeg op fra næste år. Så det vil sige, at i år er det sidste 12-ugers forløb, jeg kører til den her pris. Fordi at alene med alle ensestationerne og den personlige feedback og den her dagsworkshop, så er forløbet faktisk betalt hjem i forhold til, hvis man skulle ud og hente den sådan lidt sporadisk. Og så kommer der jo rigtig mange timers online undervisning og relevante bonusser, altså kurser med. Så det vil sige, at den kommer faktisk, det bliver sat op, den her pris, fordi der er kommet flere kurser med, end da jeg startede. Og det var rigtig, rigtig fedt, fordi der er med. Så det vil sige, at prisen for årets sidste omgang forløb, det er 15.000 plus moms, og den kan betales i op til 6 rater af det her. Godt. Så faktisk så er det sådan, så hvis det er, at du sidder lige nu tilbage og tænker, jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvordan jeg får lavet den her en til en, eller bliver fuldstændig klar på en målgruppe, der sidder har sådan lidt nogle spørgsmål, eller måske du er i tvivl om det her forløb, som jeg har, er noget, der kan hjælpe dig videre til at lave dit eget forløb, så vil jeg rigtig gerne tilbyde dig et gratis telefonmøde med mig faktisk lige nu, hvor du kan forklare om præcis de udfordringer, du har. Og så kan vi lige snakke lidt om, okay, hvad er det så, du skal gøre for at løse de her udfordringer, der gør, at du sidder fast. Og så kan du selv vælge, om du vil gøre det alene, eller om du vil gå med mig. Det er normalt ikke noget, jeg gør det her, men det er noget, jeg har valgt at gøre i forhold til det her med i her masterclasses, at jeg tænker, at i forlængelse af alle de her guldkorn, som jeg forhåbentlig har fået med, så et gratis telefonmøde vil jeg gerne smide oven i hatten på det her. Ikke? Godt. Og jeg sender et link i, i chatten, og så er I meget velkommen til at gå ind og få den på. Så jeg se her. Jeg sender den lige til jer. Så ligger den inde i chatten. Og sådan der. Så kan I bare hoppe ind og booke, hvis I tænker, at det vil jeg faktisk rigtig gerne bare lige have en kort samtale om, hvad er det, hvordan kommer jeg videre? Og så kan I selv bestemme, om I vil gøre det alene eller med min. Yes, og der var jo forresten også lige, skal jeg se her. Jo, jeg lovede jo faktisk også med jer, der var med live, at vi kunne få det der mit gratis online kursus til, hvordan I kan lave en hel måneds content. Og det er jo også noget, I kan bruge, når I sidder og planlægger. Så rigtig vigtig værdi også i hvert fald. Den får jeg lige med her. Jeg noterer, hvem der har været med live, og så får den med, ikke? I hvert fald, så håber jeg, at du fik, hvad det var, du kom efter. Og så vil jeg bare huske dig på de der go og no-go, hvad det er. Og så en reminder om, at du er god nok. Og mere end det, og du faktisk kan skabe lige præcis det, som det er, at du går og drømmer om med det her forløb. Og ønsker dig tillykke i det hele taget med bare at have taget første skridt ved at være med på den her masterclass. Ja, men så vil jeg bare sige tak for i dag, hvis ikke kan jeg lige se, at der er nogle spørgsmål her på falderebet, ellers så er I meget, meget velkommen til at sende mig en mail, hvis I efterfølgende lige har et par spørgsmål eller noget. Og ellers så booker du bare ind. Jamen, selv tak, Minnie. Det er jeg glad for, at det har været interessant at følge med i, og jeg håber i hvert fald også, at du kan jo se på chatten, hvad jeg har skrevet tidligere, men det her med at komme godt på vejen til at få taget skridtet og til at få bygget ens eget forløb op. Jeg ved selv, hvor givende det er at have gjort det i min egen forretning. Og
i mange andres forretninger også har hjulpet andre. Så jeg håber også, at, at du finder din vej. Enten med eller uden min hjælp. Ja, så ikke der er nogle spørgsmål, så vil jeg da bare sige tak for i dag.